Sete om sete lægges livets hændelser i gode samtaler. Gang på gang. Forklaringer, råd og undskyldninger i kø. Det dras i spaken på livets spillautomat. Den snurrer samtalene. Runde på runde. Og så sker det. Kaching! Jackpot! Ulike hændelser og følelser sammenfaller på tværs. Gevinsten bliver stor. Det trengs ingen ord. Alt kolliderer og giver befriende svar. Jeg er nu klar. Med forsvaret lagt ned, giver jeg slip og får en sprudlende fred. På sido af hverandre lægges livets hændelser i gode samtaler, gang på gang. Forklaringer, råd og undskyldninger i kø. Det dras i spaken på livets spilleautomat. Den snurrer samtalerne runde på runde. Og så sker det. Gashing! Jackpot! Ulike hændelser sammenfalder på tværs, og gevinsten er store. Det trængs ikke ord. Alt kolliderer og giver befriende svar. Jeg er nu klar. Med forsvaret lagt ned, giver jeg slip og får en sprudlende fred.